Godt, Mikkel, du bestemmer greb. Lækker, Mikkel, kom med under. Godt, Mikkel. Det er Mikkel. Mikkel, du er med, han har ingenting. Så med mig dig, altså. Hold om på rygsen. Ja, men det er med på kærens hof. Ikke en hold, hold med, der skulle der være. Nemlig, Mikkel, nemlig. Is that what you're gonna do? Ah, Mikkel. Kom så, Marco. Godt, Mikkel. Godt. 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 Godt.